Sådan logger du ind med din iPhone. Start applikationen på CarLog-ikonet. Applikationen starter nu op og fortæller dig, hvor du befinder dig. Er den viste position ikke korrekt, opdater din position ved at trykke på knappen Position. Det er meget vigtigt, at du får logget din telefon ind, ellers bliver dine data ikke sendt til profilen. Tryk på Login-knappen i øverste venstre hjørne. Indtast brugernavn og password, som du har modtaget på mail fra CarLog Support. Brugernavn og password godkendes nu af CarLog. Du er nu logget ind og klar til at logge din første rute. Det er meget vigtigt, at du ikke på noget tidspunkt logger ud. Logger du ud, bliver dine data ikke sendt til din profil og ligger kun lokalt på telefonen og kan ikke eftersendes til profilen.